Hallo igen YouTube. Det er Jakob i dag, og jeg er fuldstændig frisk i dag. Hele morgen har jeg stået og sunget og været fuldstændig glad og sådan noget. Så fik jeg lige lyst til at lave en video til YouTube. Men ja, i dag vil jeg så lave mit depot til ting. Sådan noget. Ja. Depot. Det ved jeg forhåbentlig godt, hvad det er. Men ja. Hvis I ikke forstår, hvordan man laver det, så skal jeg nok lave en sådan fuld, hvor jeg laver det lige fra bunden af. Men I kan se, at jeg puttede trapper her, og sådan der. Og jeg puttede piston hernede. Og det lægger rimelig meget lige nu. Ja. Så meningen er, at når man kommer herind, så træder man på den her ting, pressure plate. Så kommer man ind, så åbner alle de her, sådan man ser dem, sådan de åbner op. Altså for når de er, man kigger udefra, så de her lukker, så de trapper, de er op fra, sådan der man ikke kan se dem. Men når det er når man trækker trapperne af pressure plate, så kommer den her ud. Men ja. Ja, jeg skal nok vise jer, hvordan man laver det her redstone tis. Det er også så svært hele tiden. Okay, så skal jeg se den her, og ikke hvis det er klar, så putter vi to her. Kommer de her ned. Ja, det der. Og så skal man lige. Og jeg skal nok lige have noget redstone, det er nok måske en god idé. Ja. Okay. Okay, så. Nej, det kommer ikke til at virke det her. Nå. Måske kan man gøre det udenfor. Kan man sikkert godt. Så må jeg gøre det udenfor. Så må jeg lige grave en gang her. Ja, det var sgu ikke noget. Sådan. Nej, ikke lige der. Ja, så går vi bare ud her. Luft! Okay. Skal lige lave en ting. Okay, jeg skal have 2 pistons her. Og her. Så der. Og så skal man putte en redstone torch. Hvordan er det nu, man gør så nu? Eller er det sådan her? Og så hver gang at den hver gang det kommer herhen, så. Okay, det kommer ikke. 2 sekunder. Jeg skal lige finde ud af det. Jeg prøver lige at pause det, så prøver jeg på min testverden. Okay,
Jeg er tilbage. Jeg fandt ud af, hvordan man lavede den. Sådan en her. Så hver gang der, hvis man lige tager sådan en her. Og så lige. Så skifter lige blok. Og så kommer det der redstone til at virke. Og så tror jeg igen. Så duer det ikke. Men, og jeg viser lige, hvordan man laver den. For det vil jeg sikkert gerne lige have. Men. Ellers ved jeg lige at spise nudler. Sådan her. Og så laver man lige sådan en her. Og så putter en redstone ovenpå. Så putter man en her. Og her. Og sådan en. Og husk, man skal også lige have nogen her. Og så burde den gerne virke. Ja. Men jeg smadrer lige det her igen. Jeg gider ikke have det slå sådan en, bare lige midt i det hele. Nej. Sådan. Okay. Men det er det, jeg har gjort i hvert fald. Så har jeg lavet noget under her. Jeg vil nok gerne lige have, at jeg kommer ud her. Okay, men I skal bruge til nogle her. Lige her. Repeaters foran hver piston. Hov. Nej, jeg bliver nok nødt til at gøre det inde i midten lige her. Ja. Yeah. Så det gør jeg bare. Det er ikke noget problem. Det er et problem. Okay, videre. Og her. Ja. Og ja. Ja, det er sådan her. Laver lige helt herhen. Og så gør man lige sådan her. Putter sådan en repeater. Der. En repeater mere. En repeater mere. Og det skal være på. Jeg skal overklikke en gang sådan her. Bum. Sådan. Jeg skal huske på hver imellem de her. Sådan her. På den her måde. Det er ikke for at det bliver. Det er ikke for at det ikke klipper ud signalet. Men det er fordi det er, så bliver det poweret på en elegant måde. Så vi får set lige om lidt. Lyset, det bliver godt nok lidt mærkeligt. Nej. Okay, lad os lige putte. Jeg troede, der var en creeper, selvom jeg har puttet peaceful. Det var sådan lidt mærkeligt. Okay, så. Lad os lige gå ind og kigge og se, om det virker. Er signalet ikke langt nok, eller hvad sker der? Jeg prøver lige. Nej, det er det ikke. Sådan der. Nu kan man i hvert fald høre det. Det duede det hele. Det er sådan, når man går op. Sådan der. Så har vi i hvert fald den nederste del virkende. Ja. Ja, så. Så skal vi lige have noget glowstone. Og vi gør det bare lige her.
bare lige sådan her. Sådan. Og den der. Virker det nu også? Skal jeg lige tjekke. Ja, det gør det. Fint. Okay, så skal vi lige lave sådan en. Ligesom hernede. Så bare lige. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Og så lige herhen også. Dam bam dam. Bam bam. Bam dam dam. Bam lam lam lam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam bam. Bam bam. Bam bam bam. Bam bam. Bam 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 bam. Sådan. Okay. Så ser vi lige her. Nej, der. Så jeg lige repeater foran det samme først. Nej, det skal ikke være sådan der. Det vil være rimelig trælst. Kom ikke til. Nej. Igen. Bamilam, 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 bamilam. Sådan. Yay. Okay. Så skal vi lige tjekke igen. Det der, det skal nok blive fikset. Vi putter lige nogle half slaps heroppe, sådan der, man ikke kan se det der. Men ja, det virker. Men nu kan I godt se, nu er der ikke særlig meget løs herinde, så det bliver vi lige nødt til at fikse. Der. Okay, den her. Og vi skal stille redstone, sådan. Og vi har det helt okay. Videre. Og så går vi lige herop. Så laver vi bare de signaler lidt længere. Sådan der. Bum bum bum. Så laver vi lige, skal vi lige bruge sådan her. Og så der. Og så laver vi lige nogen et eller andet sted rundt omkring. Der. Og der. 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 Og der. Og der. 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 Sådan. Og så skal vi lige have det til at være elegant igen. Så jeg laver det sådan her. Elegant. Okay, så. Sådan. Sådan. Ja. Hold det kæft, det blev meget redstone. Men det vil jeg gøre på min let's play-verden på et tidspunkt, når jeg får samlet nok materialer sammen til det. Okay, så putter vi en trappe. Sådan det er ikke det grimt det her. Sådan.
Shit, der. Hvor smukt er det lige. Og så går ud igen, så. Så tager det fra. Og så går jeg ind. Jeg skal nok lige have sat noget for. Men det er sgu lige meget, det må I selv gøre. Er der overhovedet plads til at gøre det? Det vil sutte. Okay, der er plads til det. Så sådan kan vi lige gøre sådan her. Lige putte nogen under. Putte nogen her. Nogle af det ikke sådan her. Sådan der. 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 Gå væk, ko. Gå nu væk, sagde jeg. Så ikke råbe mig. Hold nu kæft, mand, irriterende. Okay. Og så skal vi lige... Ja, sådan der. Så tror vi, hvis vi er færdige. Nej, vi mangler stadigvæk lige det sidste. Sådan. Og så glemte jeg selvfølgelig et lille bitte sted. Sådan. Nu tror jeg ikke, der er mere. Nå, jeg fik også sat de her. Nej, det gjorde jeg ikke. Så skal man nok lige... Skal nok bare lige have lidt... Der, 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 der. Oh. Der, der. Perfekto. Sådan. Det var sådan, I lavede sådan en. Og det var den episode. Vi kan gå ind og kigge i de fine keys. Nej, man kan ikke sætte noget til blå. Så putte glowstone der. Jeg vidste, jeg havde glemt det eller andet. Nå, men vi ses. Det er Jakob. Og ja, vi ses, ja. Hej hej.